Ballade i Gribby. En politisk føljeton, der er alt for lang. Dette er en fiktionsfilm. Afsnit 1. Valgaften. En sen novemberaften i 2021 på Moseby Hegn Kursuscenter. Bent, jeg har en plan. Jamen, jeg har jo en aftale med Trine. Det er lige meget. Jeg kan gøre dig til borgmester. Fedt, så gør vi det. Jeg fik muligheden for at blive borgmester med mine nye venner. I Gribby er en aftale. Indtil man finder noget bedre. En animationsfilm af Vi glemmer ikke. Husk at stemme ved kommunalvalget i november. Et hvert sammenfald med virkelige personer eller begivenheder er tilfældige.